Jeg kan tage den ind i lokalet. Ja, for at... Der vil jeg også gerne være med. Nej, jeg vil bare gerne have med til jyretest. Jeg kan altid tage den i hånden, ikke? Hører jeg. Hvad? Så du vil også godt røre ved den, hører jeg. Ja, jeg vil gerne røre. Ikke med din. Nej. Det vil jeg gerne. Ja. Det er kun lidt. Enten så starter I selv, eller nej, I starter ikke med det. Enten tager I det selv med, og I kan jo gøre det i starten, og I kan gøre det i midten, og I kan gøre det til slut, eller hvornår det nu passer. Men enten så gør I det selv, eller også så bliver jeg sgu spurgt om det. Kapitel 61. Okay. Det gør alle. Øvrotesterne. Kan man ikke risikere, at de siger, at nu gider det ikke være med? Nej. Okay. Så noget jeg er pisselig glad med, i forhold til det, hvad skuespillerne synes om kapitel 61, det er jeg pisselig glad med. Det kan godt være, at de siger, ej, nu gider vi ikke høre mere om IHC og sådan nogle ting, ikke? Men det er så også i orden. Men jeres stand og hele H4 har jo handlet meget om IHC, så derfor på en eller anden led, så skal vi jo snakke om det på. Ja, så får man vel lov alle til at sige ja, det om det. Ja. Og altså, jeg er sgu ligeglad med, at de har hørt det mange gange. Det hører med til at være skuemester. Og jeg har hørt det endnu flere gange, end de har, og det hører med til at være underviser. Og sådan er det bare. Så du sætter dem på plads, hvis de siger, det gider jeg ikke. Ja, jeg prøver at sådan gøre det på en pæn måde, og se om jeg kan sådan skubbe lidt. Men altså, hvis de er alt for undervist, så sætter jeg dem på plads. Så spiller jeg lidt med musteren, så tager jeg dem med ud i gården, og så... Ind i en anden rør, eller en anden værelse, vi har rør. Ja, så får de nogen på hovedet, så kan de diskutere afføring med deres tandlæge bagefter. Men altså, uanset hvad, så havner vi jo i kapitel 61, fordi hvis ikke I selv siger det, så spørger jeg ad. Inden du sætter spænding på din stand, så foretog du nogle forskellige test. Og der skal I så kunne sige, ja, jeg lavede faktisk 7 forskellige test. Gjorde du det? Ja. Og jeg må så sige, at på nær en enkelt, så har I jo alle sammen lavet nogle rigtig fornuftige SKS-test, og fået skrevet dem under med datoer med jeres eget navn og så videre, så det ser sgu meget flot ud. Der er nogen, som har sat krydserne forkert, hvor for eksempel lavvoldbelysning, at der har man krydset af, ja, det har jeg, ja, det har jeg, ja, det har jeg undersøgt. Okay, hvor er der lavvoldbelysning henne i det? Så det vil typisk være sådan noget, skuemesterne slår ned på. LED'erne er sgu da lavvold, er de ikke? Stikkene eller hvad? Nej. Det er 230 output. Okay. Jeg har ikke sagt noget om det, jeg ved det. Og i morgen, så skal I jo også rydde standene for værktøj, og de, der har lånt værktøj, det er Mette og Julia, for eksempel, skal aflevere værktøj i morgen, når I går. Og når I går, så kommer I ikke ind i lokalet før fredag eftermiddag. Så hvis der er nogle ting, I skal have med ud, så skal I med ud i morgen. Ellers så er det bare ærgerligt bærligt. Det har du sagt. Ja, det ved jeg godt. Det har jeg sagt mange gange nu, tror jeg. Det hjælper måske, hva'? Måske får I lige lov til at gå ind i et par timer og sidde og puste lidt med nogle opgaver, men så skal I med også pisse af igen. Så der er ikke noget med, at man lige kan gå ind og hente nogle ting. Nå, det er mere med alle vores bøger og sådan noget, dem skal vi jo bruge. Ja. Men altså onsdag bliver I lukket ind i lokalet i et par timer, og torsdag og fredag er der også mulighed for lige at komme ind i kvarters tid og fortælle lidt om, hvad man har lavet. Og ellers er der jo så totalt lukket herind til, og der bliver låst, fordi skuemesterne har jo også nogle ting liggende herinde, og eksamen og pis og lort, og hvad der ellers er. Ja, der er masser af spændende ting. Men altså, enten så kommer jeg selv ind på kapitel 61 og SKS-målinger, eller også så bliver jeg fandme spurgt om det. Og så er det, jeg spørger, inden at du inden du satte spænding på, så foretog du en række målinger, og hertil svarer Thomas så, ja, 7 faktisk. Hold da op, det bliver spændende. Og så vil jeg selvfølgelig sige, hvilke målinger. Og så må I jo selv om I vil starte med de hårde, hvor jeg sådan står, der er kød på, ikke? Eller om I vil starte over i den lidt blødere ende, ikke? Og så laver den lige den der kyllingagtige ting der.
Det må I selv om. Det kan godt være en fordel at starte med noget af det nemme, fordi så er man i gang, og så ruller det, og så står man der, og så kan man mærke, at det kører sgu egentlig meget godt det her, jeg har styr på det, jeg ved, hvad jeg gør. Og lige meget, hvorfor en rækkefølge, du siger dem i? Fuldstændig. Okay. Ja. Fordi nogle gange står der det der med, at gerne i denne rækkefølge, ja. man skal lave dem. Ja, og I må også meget gerne, hvis I kan holde styr på det, så må I jo også meget gerne sige, at jeg vil lave de målinger, som er uden spænding først. Så står skuemesteren, så er der simpelthen tør. Ja, ej, det er dejligt. Og så siger de, jamen altså, hvad kunne det være for nogle målinger, som er uden spænding? Og så kan I så remse dem op, og så bagefter, hvad er det for nogle målinger med spænding, og så kan I remse dem op, og så er det simpelthen bare så dejligt. Hvad kunne en måling uden spænding være, for eksempel? Hvad? Isolationstest, ja. Så ja. Så kommer det på. Ja. Og dem er der 2 af. Nemlig en isolationstest på 230 volt delen og en isolationstest på lavvoltdelen. Hvad gør man? Hvad siger Pernille? Spørg lige om noget, du nok synes er dumt, ikke? Jeg har en idé. Hvis du nu hentede den der... Har du en idé? Ja, hvis du henter den der Eurotester, ja. Og når du så forklarer om en af testene, eller nogen forklarer om en af testene, ja. Du nu vælger, kunne man så ikke eventuelt tegne en lille tegning, og så vise, hvor man vil sætte de der målpinde? Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Ja. Bare sådan en... Det synes jeg også lyder som en rigtig god idé. Fordi det kan I rent faktisk opleve, at skuemesteren siger, hvor vil du sætte pindene på. Og så skal I altså ikke stå der og spekulere på, jamen, hvad er det nu for nogle pinde, der skal sættes sammen? Er det den grønne og den blå, eller er det den sorte og den blå, eller hvad er det? Så tager I bare 2 pinde, og så sætter I dem på derfra og dertil ved at måle. Ja. Og det er også derfor, jeg mange gange har tegnet den der fine tegning af standen, som jeg har gjort. Og så i virkeligheden, så står vi jo nede i jeres stand. Og jeres stand, den kender I jo fuldstændig til bund. Der er jo intet, som I ikke kan fortælle en hel masse om i den stand. Så derfor, isolationstest. Kan jeg virkelig hen? Ja, tak. Ja. Hey. Går du lige og henter den? Så starter Eller henter den, og så giver den til dig morgen.